Hej Mikkel. Så skal vi i gang med den helt vildt spændende forklaring om energibevarelse. Jamen altså, jeg kan snakke om energibevarelse i et åbent system og energibevarelse i et lukket system. Jeg ved ikke, om du vil se mine noter, eller så kan du i hvert fald lige pause videoen, når der er, men jeg gider ikke stå og filme på den hele tiden. Energibevarelse i et lukket system, der vil energien altid være konstant, da der hverken bliver tilført ny energi, eller den afgiver heller ikke energi. Man kan sige, at hvis et objekt i et lukket system bliver varmere, altså det får noget energi, så overfører den bare den energi til nogle andre objekter i det lukkede system. Men energien den vil aldrig komme ud af det lukkede system, så derfor vil energimængden altid være konstant. Man kan bruge en formel, den der Q lys, tror jeg han skrev, altså Q1 plus Q2 plus Qm lige med 0, hvilket reelt set bare betyder, at fordi den samlede energimængde i et lukket system altid giver 0, fordi det ikke kan opstå energi ud af ingenting, og den kan heller ikke overføre energi til noget andet. Og jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle bruge som eksempel på et lukket system. Så vi går bare direkte videre til det åbne system. Et åbent system kunne være vores planet. Altså vi får tilført energi fra blandt andet fra solen, som man så overhovedet ikke kan se her nogen steder. Udefra, hvor vi så får planeten så får tilført energi. Og vi afgiver energi i form af ting som afbrænding af gas og kul og så videre ud i atmosfæren. Det tror jeg sådan egentlig var mit eksempel for et åbent system. Hvis jeg så skal komme med et forsøg til, energibevægelse, så kunne det være, som jeg lige har taget med her, denne ølflaske, fordi det var lige det, jeg kunne komme i stand til at tage. Så hvis jeg gør sådan her, jeg tager den herfra, og så smider jeg det bare ned på jorden. Der har jeg overført en mængde potentiel energi fra flasken ned i jorden. Energioverførelsen var nok ikke så stor i og med, at jeg tabte den for cirka en halv meters højde og sådan. Men det er lidt det samme som det, der skete med den bil i videoen, hvor det er, at en anden bil, den kører med måske 120 km/t, så har den en vis potentiel mængde energi. Og så når den rammer ind i den bil, altså fuldstændig gennem smadret, så har den så overført den mængde energi til den anden bil i form af den hastighed, den kørte med. Nu var den kun 3 minutter og 30 sekunder cirka, men jeg tror umiddelbart, det var lige det, jeg kunne komme i tanke om. Så hej.